Nå, nu skal vi se en pæn. Jeg sagde ikke på kigge. Nej, vi kigger heller ikke på ham. Så sagde hun så bare ned i vandet. Er det samt, du filmer til ham? Nej, du skal ikke filme. Eller er det Facebook? Eller er det Facebook? Og nu er det sikkert, så bliver du helt med. Nu får man hurtigt stykke, når du sætter noget. Godt klar over, at det er den anden vej, vi skal ligge. Hvorfor er den så langt ned i vandet? Det var fordi, at jeg ville ikke kunne mærke det. Det er ikke nu. Du var noget mere elegant, da vi sidst var i Spanien. Jeg siger, du var noget mere elegant i Spanien. Ja, sådan